Mit navn er Christina, og jeg er snart færdiguddannet salgsassistent hos Nielsens i Hjørring. Som ny elev hos Nielsens, der bliver man sendt til en elevdag på hovedkontoret i Odense. Det er en dag, som Nielsens vægter højt, og det er også bestemt en spændende dag, som du kan se utrolig meget frem til. Kort fortalt, så er det en dag, som byder på en masse nye informationer. Du får noget viden og noget baggrund omkring kæden. Du får også et indblik i, hvordan hverdagen over på Hvidkærvej den fungerer, samtidig med, at du får sat ansigt på, hvem det er, som du arbejder under, og hvem det er, du nærmest har daglig kontakt med på den ene eller anden måde. Udover alle de her informationer og viden, som du får, så er det også en dag, som byder på lidt forskellige opgaver. Det er både nogle individuelle opgaver, men også noget gruppearbejde. Her er det bare med at suge så meget til sig som overhovedet muligt at være klar og åben lidt over for det hele, for der vil helt bestemt være nogle værktøjer, som du kan tage med hjem til dit daglige arbejde. Igennem sine 2 års elevtid, der er der også 4 skoleophold af i alt 8 uger, som skal fuldføres. Hvert skoleophold har forskellige hovedemner, som giver dig en masse værktøjer og viden til dagligdagens arbejde ude i butikkerne. Hvert forløb det afsluttes med en skriftlig test, og jo længere man kommer i sin forløb, så vil der også være nogle forskellige cases, som skal fremlægges og forsvares gruppevist. Til sidst så afsluttes din skole med en fagprøve, en skriftlig prøve, som du skal op og forsvare mundtligt. Så er du udadvendt, der har en interesse for mode og masser at gå på mod, og du ikke mindst har lyst til flere og større arbejdsopgaver i din hverdag, så er Nielsens en helt fantastisk elevplads for dig. Jeg har nydt rigtig godt af mit store ansvar, jeg har fået igennem de 2 år her, og du er selv med til at bestemme, hvor godt du vil være klædt på efter din elevtid. Så du skal bestemt ikke holde dig tilbage, for succesen den kommer kun til at afhænge af dig selv.